Ja, lige et øjeblik, så må du meget gerne se den. Vi har simpelthen fået folk til at kigge op på telefonerne. Det er jo en succes i sig selv. Og hvad hedder det? Rigtig mange synes, det er spændende at se på bænkebider og på skolopenter og alt muligt. Det er ikke noget, man ser hver dag. Og nu hører de lige snak. De snakker om, at I vil gerne have mere grønt i København. Det er rigtig rart at høre. For jeg kan godt selv lidt savne det grønne, faktisk. Nu bor jeg ved sådan en meget trafikeret vej. Og kan godt opleve, at jeg gerne vil lidt hen til naturen en gang imellem alligevel. Så kravler den op, og så bliver den tilsynet. Det er flot 5.000 år siden, der lavede flodhæste i Tempel. Det har været rigtig sjovt, og folk har været super positive. Og det er lidt sjovt, jeg slog mig sammen med københavner, så det var sådan københavner og yde lidt ligesom fyr vi. Det var bare, det var, folk var positive. Men pludselig så løste de sig en helt kopi op. Det kunne godt være lidt svært i starten, men så lige snart der var gået hul på det, så var der en hel masse venlige mennesker i København. Det er dejligt. Det er så fedt, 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 det er så